Så gør vi klar til kamp nummer 18. Det er en U17. 3 gange 2 minutter i 70 kilo. I blåt hjørne har vi Philip. Undskyld, i rødt hjørne. Philip Skak, Horsen AK. Han møder i blåt hjørne Sebastian Thomsen. Jeg har ikke flere, jeg ved ikke, hvad det er. Jeg har ikke flere. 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 Jeg har ikke flere.
sidste omgang. Vinder af VG Boksklub med dommerstemmerne 5-0. Blå Hjørne, Sebastian Thomsen, Esbjerg Boksklub, vinder guld. Sølv til Philip Skak, Horsens AK.